Ny video hver onsdag. Alle stunts udfører sig professionelt. Efterlign aldrig, hvad du ser i vores videoer. Inden videoen går i gang, så vil jeg lige understrege, at vi aldrig er ude på at såre eller skræmme nogen. Vi undskylder på forhånd, hvis vi har trådt nogen over tæerne. Vi skal på en hemmelig undercover mission. Vores plan er nemlig at hoppe fra toppen af et museum. Det lyder måske simpelt, men det er det faktisk ikke. For at sikre sig, at missionen kan lade sig gøre, har vi lavet en skrap plan. Step 1. Dybdetjek. Vi skal have dybdetjekket vandet for at sikre os, der er dybt nok til at tage et så højt spring. Step 2. Forklædning. Vi bliver nødt til at iføre os undercover forklædning, så vi ikke ligner nogen, der har tænkt sig at hoppe. Step 3. Kom ind. Det lyder måske som den nemmeste del, men det er her, det virkelig kan gå galt, hvis de lurer, hvad vi er ude på, eller hvis de genkender os fra YouTube. Step 4. Prøv rutsjebanen. Ja, der er ikke så meget her. Vi bliver nødt til at prøve den. Step 5. Find caféen. Når vi er inde på museum, så skal vi finde caféen uden at blive spottet. Step 6. Venteposition. Vi bliver nødt til at vente, til der er fri bane. Vi gider ikke at skræmme små børn ved at hoppe ud over kanten på en bygning, så vi venter, til der ikke er nogen mennesker. Step 7. Showtime. Step 8. Flugt. Step 9. Overraskelsen. Se videoen helt til den slutter, og så har jeg et ekstra bonusstunt planlagt. Men med alt det sagt, let the mission begin. Hvad så der, og velkommen til endnu en ny 10 ud af 10 video. I dag, der skal vi være rigtig kulturelle, fordi vi er taget ned til BLOX, aka Dansk Arkitekturmuseum. Fordi i den her uge, der er alle museer gratis, og det skal vi selvfølgelig udnytte. Vi har længe talt om at hoppe for den bygning her. Vi fandt ud af, at der var gratis entré den uge, så tænkte vi, fuck it, lad os gå ind og prøve at se, om vi kan hoppe fra toppen af den. Her på toppen, der er der en café, og det er der, vi skal op, og så tjekker vi, om det er muligt at hoppe. Vi har også bare et andet problem. Det er, at der ikke er særligt dybt her. Vi tror højst, der er 3 meter dybt. Man kan i hvert fald se bunden lige her. Uanset hvad, skal vi i hvert fald dybdetjekke den her, fordi den kommer til at være farlig. Og så er der også sindssygt mange brandmænd dernede. Prøv at se den motherfucker, der er lige der. Og i dag er jeg selvfølgelig sammen med... Golden Flip! Wow, og Flippin' Travel. Ja, Flippin' Travel. Er I klar, dreng? Nej. Men jeg er klar på at se, der er dybdetjek. Vi har en lille konflikt om, hvem der skal ned og dybdetjek. Og det var sådan set mig og Carl, der sprang over i Korsør, så vi skylder lidt en. Ja, desværre. Det bliver koldt det her. Det bliver fucking koldt. Jeg har ikke lyst. Der. Og der. Det er dybden, inden I hopper. Det er det, vi skal til. Ja, så det er med at gøre det med hovedet, ikke ja. Også? Ja, okay. Ja, tak. Er det dybt? Det er fint. Der er cirka 3 meter dybt. Det er lige... lige på grænsen, jeg siger. Men virkelig blød bund. Så hvis vi rammer bunden, så gør det godt. Det er nøjeren. Vi prøver at hoppe herfra. Det er meget nøjeren. Jeg ved ikke helt. Lad være med at gøre det. Ramte der. Lidt skeptisk. Ramte på den der. Nej. Dybdetjek. Halvt godkendt. det er kun 3 meter dybt, så land dårligt med vilje. Det er taktikken. Men vi smutter over mod bilen nu. Og vi hopper i tøj, så de ikke lægger mærke til, at vi er undercover. Så er vi ved at skaffe gratis billetter her. Man kan ikke have gratis entré på et museum, der ligger ud til vandet, uden at forvente, at vi kommer forbi og siger hej. Så er der billetter, venner. Vi har alle sammen skiftet til tøj, der godt må blive vådt. Noget gammelt, ødelagt tøj. Og look at these sneaks. Så åndssvagt, jeg håber ikke, de lægger mærke til det. Det er min vandsko, men jeg gider ikke have min egen sko våde. Det er mit outfit, som jeg skal hoppe i. Det er dig, Carl. Hvad har du valgt? Jamen, jeg har bare valgt hverdagstøjet. Det skal jo ikke ligne, at vi skal ud og hoppe jo. Altså, jeg har ikke noget særligt på. Det er det bare noget fra Bobias klædeskab. Ej, vi ser sgu lidt slidtet ud. Ja, det gør jeg. What are those? With the flex. Ja, det er ikke sokker på. Jeg kan ikke få sokker. Og du har endda taget matching set på. Jeg bliver nødt til at smide nøglen. Vi kan ikke tage den indenfor. Den gemmer vi lige her. Folk har bare pænt tøj på og sådan noget. Vi er inde. Step 1 af missionen er komplet. Så har vi Karls telefon med billetterne. Nøglen der ikke må mistes. Let's go. Vi skal også lige ud og se de herlige omgivelser herinde. Vi er på museumstur. Vi skal ud og være kulturelle. Kan du ikke sådan lyde på en GoPro? Prøv lige alle sammen stille ind foran der. Mission Impossible. Thank you.
Okay. Hvor er der udtræning? Det er vi derovre. Har du nøje på det? Jeg kan ikke komme ind i det dårlige her. Mm-hmm. Der er ikke grønt. Er der grønt? Der er grønt. Okay. Var der det? Ja. Okay. Ah! Jalle, jeg kommer nu! Oh, det her sving, der er til at starte med. Så skal vi en tur i caféen. Vi kan også kalde det. Har du ikke søgt den? Jeg glæder mig til det. Jeg håber, det har en god kaffe. Det bliver fedt, det her. Åh, der er langt ned, synes jeg. Ja, det ser højere ud her. Ja. Vi har krisemøde. Vi har nøjer på. Det, vi er mest bange for, det er egentlig at skræmme folk. Og også lidt dybden, fordi det ser højt ud. Højere end vi lige regnede med. Så nu sidder vi her i venteposition. Altså, jeg tror højst sandsynligt, det er den dårligste idé, vi nogensinde har fået. Altså, jeg tror, det er det dummeste, vi nogensinde har gjort. Det begynder faktisk at se godt ud ude på caféen nu. Der er næsten ikke nogen mennesker, så i realiteten, så kan vi godt gøre det nu. Der er ikke nogen børn, det er i hvert fald det vigtigste. Vi kan ikke gøre det for en børn, hvis de bliver bange. Det er pissekoldt. Det bliver kun koldere. Ja. Der sidder nogen dernede. Jeg tror, de fortsat er ordentligt chok. Undskyld på forhånd. Vi er virkelig gode mennesker, vi vil ikke gøre nogen ondt. Vi synes bare, det er for fedt, det her. Jeg nogle gange tror folk, vi er kriminelle, men det er vi jo ikke. Det er bare, vi dykker klifter, og vi giver verdens fladeste land. Vi bliver nødt til at finde alternativer. Husk aldrig efter din, hvad vi gør. Vi elsker det her. Vi er professionelle. Vi har styr på det. Så lad være med at gøre det. Nu sker det. Nu sker det. Konrad er på vej ned for at filme nedefra. Han bakkede ud. Forståeligt, det er også sketchy hop, og der er ikke særlig dybt. Ja, jeg bakker også ud, og det er udelukkende på grund af dybden. Det er alt for sketchy. Ja. 3 meter ikke nok fra 17-18 meter. Vi ved ikke, hvor langt ned der er. Der er langt ned. Der er langt ned. Jeg er pissehammerende bange lige nu. Men mig og Kalle, vi gør det sgu stadig. Vi er sikre på, at vi godt kan klare det. Men det bliver stadig sketchy, uanset hvad. Carl. 5 minutter. Ja. Skal ikke blive bange nu, der er nogen, der hopper derop. 3, 2, 1, kør. Ja, hvad er der? Fucking godt, man. Nå, han er kommet. Jeg kan ikke røde mig. Det er bare hyggeligt, jeg kan ikke. Vi er nok de første museumsgæster, der ikke kom ud igen. Det var fandme godt. Det var fandme godt. Nu skal vi bare have varmen. Fuck, det er koldt. Så kom vi væk. Men bare roligt, videoen er ikke slut endnu. Nu skal vi lige ud til en dejlig kran, og lige tage årets sidste hop uden dørs. Potentielt. Så er vi kommet til kranen. Så i dag vil jeg gerne slutte sæsonen af på at hoppe op fra styrehuset. Det er altså cirka 20 meter højt. Det er det højeste, du kan hoppe i København. Jeg tænker mig at køre en dobbelt forlæns salto med halv skrue til sidst. Det der er bare nøjeren, som man lige skal til højde for, når man er deroppe, det er, at der er et lille gap. For det første, så skal man over det der gelænder. Og så skal man over kanten. Og så nede i vandet, der er der også en kant, man skal ud over. Man skal tage tilløb og bare løbe frem. Der skal fuld smæk på. Men let's go! Woohoo! Nu er vi heroppe. Der er 16 meter. Men det er ikke højt nok. Vi skal derop. Så er der cirka 20 meter.
Hold kæft, hvor er der langt ned. Ja tak. Sikke et sidste hop. Fuck, det var sygt. Men er du galt, det gav et stort smæk, der er landet. Når man hopper for de der 20 meter der, så er der altså rigtig meget kraft. Især fordi vandet står så stille. Men det var det hele værd. Men fuck, det har været et sindssygt år. Og tusind tak til alle jer. Uden jeg kunne ikke lade sig gøre. Vi har næsten rundet 20.000 subs. Det har vi sikkert, når den video her kommer op. Jeg fatter det ikke. Tak for støtten alle sammen. Det betyder rigtig meget for mig. Ellers så er der ikke så meget at sige. Tusind tak, vi er med. Vi ses i det næste. Yeah.